Hvad så, hva? Bitte pjævs, hva? Hvad glår du på? Har du fået buksevand igen? Ja. Hey, Topper. Hvad laver I deroppe? For jeg er rigtig god til at tegne næsehorn. Der findes ikke gule næsehorn. Vi ses. Har du svar? Jeg skal ikke være skrædder. Pjat med dig, selvfølgelig du skal være skrædder. Ligesom mig. Og min far. Og min far. Verden, den kan bare blive ved. Den er det største, der findes.